I 2016 der præsenterede Bertel Haarder Danmarks kanon, hvor der fremgår de 10 vigtigste danske værdier, som er udvalgt blandt sådan noget som 2.500 værdier, noget i den stil. Og værdierne er den kristne kulturarv, foreningsliv og frivillighed, frisind, kønsligestilling, tillid, det danske sprog, frihed, hygge, lighed for loven og velfærdssamfund. Ret forskellige værdier, må man sige. Det, der er interessant, synes jeg, de kan findes inde på danmarkskanon.dk. Det, der er ret interessant, er, at der er en beskrivelse af dem, hvis man trykker på de enkelte værdier. De fleste af beskrivelserne er historiske eller sådan lidt overordnet, men der er også nogle af dem, som rent faktisk giver noget kød til, hvad det egentlig er for nogle værdier, der tæller. En af dem, det er frisind. Og om den står der. I Danmark er der en tradition for at hævde, at frisind ikke indebærer en forestilling om, at alt er lige godt eller lige sandt. Denne tradition går tilbage til præsten og digteren Grundtvig. Med udtrykket frihed for Loke, såvel som for Thor, udtrykte han sin overbevisning om, at man skal være åben og respektere andres synspunkter, selvom man ikke er enig i. Han var med til at knæsætte pluralismen som en værdi i det danske samfund. Frisind betyder, at man anerkender det andet menneskes ret til frit at tænke, tro og tale, og til frit at vælge livsform. Men frisind betyder ikke, at man skal acceptere alle livsværdier og livsmønstre som lige gode. Frisind er ikke det samme som holdningsløshed. Frisind er, at den, der selv har en fast overbevisning, ikke blot kæmper for sin egen holdning, men også for andres ret til at have en anden holdning. Det er en meget god definition. Hvis man lige deler den op i elementer, ret til at tænke frit, tro på det, man vil, ytringsfrihed, vælge livsform, kæmpe for andres ret til deres holdning. Det er noget, vi kan bryde ned og begynde at sætte handlinger bag, og så kan vi både som individer og som samfund stille os selv spørgsmålet. Lever vi op til det? Det synes jeg, vi har brug for en rigtig grundig diskussion af, og det håber jeg, at Contribute og denne her snak kan være med til at sætte gang i, så vi kan stoppe med at kaste rundt med værdier, som skaber splittelse frem for at samle, og så kan diskutere, hvad er det egentlig, vi mener, når vi siger frisind, eller når vi siger alle mulige andre værdier. Jeg er helt sikker på, at Grundtvig ville bifalde sådan en diskussion.